mitosen, der har vi også en interfase, hvor at kromosomerne igen er usynlige, ligesom i mitosen. Ja. Og i profasen, der har kromosomerne så trukket sig sammen og er blevet synlige. Og så ligger de her i nogle par, og så bytter parerne kromatider eller genstykker. Ja. Ja, og så i metafasen, der ligger kromatiderne sig i midten på ICA-cellen. På trådene der, og så i anafasen, der trækker trådene så i de genetisk forskellige kromatider, og så deler den sig så igen til 2 celler, der er genetisk forskellige, med det hver halv antal kromosomer. Ja. Deler sig i 4 kønsceller. Ja, fordi så gentager sådan mitose celledeling sig igen. Ja.